står vi her igen. Vi har lavet en ny udfordring. Vi blev inspireret af Woody fra Woodys blog på YouTube af til at lave den her challenge. Yes. Og det er, at vi skal prøve at hver især og te-brev gjorde han godt nok, men vi gør det så med 4. Ja. 4 hver, så det vil vi lade os prøve det. Og jeg vil se hvad det. Jeg håber på, at han ved, hvad han snakker om, fordi efter vi har set, hvad han har gjort, så er det ikke lige frem det, der er ellers sjovt. Skal jeg vise, du gør det jo? Det kan de da godt se. Ja, de så jeg helt i. Nå, det er helt sjovt. Så lad os se, hvordan det kommer til at gå. Det er vores tredje udfordring, eller min tredje dag. Og det er også din tredje dag, ikke? Ja. Og der kommer mange flere, hvis I synes om det. Ligesom der allerede været den søde en. Hvad var det, de hed, der lige har synes godt om det derinde? Syrkstrengene eller sådan noget. Ja, syrkstrengene. Tak fordi I gad at synes godt om videoen. Det var rigtig sødt af jer. Og der kommer mange flere her. Ja, ja. Og hvis der er nogen af jer, der vil gerne vil se, hvad vi kan finde på, så bare sig det. Jeg er kommet til nummer 4. Jeg er også. Lad det i gang. Kæft. Så. Bare en pose. Og du sviner bare på mit bord, du gør. Men der skal da ikke noget. Så. Jeg er også, ja. Så, skål. Skål. Så har vi også prøvet det. Skål. Ja, tak for udfordringen.